Det er nogle fine låse, der er nogle af dem, hva'? Altså sådan nogle her, dem ved man jo bare, altså dem kan man jo kende, når det er sådan nogle lidt særlige låse, og i forskellige farver og med kode og så videre. Da Sofie Burgdorf for halvanden år siden fik en kæreste, satte parret sammen med en lås på Bryggebroen i København, for at symbolisere deres kærlighed. Jamen, da vi havde fundet sted, hvor vi ville sætte den på, så tog vi så nøglen, og så tog vi hinanden i hånden. Så lukkede vi lidt øjnene, og så kastede vi den ud sammen, og så kunne man jo tænke og ønske det, man lige ville i øjeblikket. Du ved, ligesom man smider en mønt i en brønd og har et ønske, så har man også lidt ønske om, at kærligheden skal være ved for evigt. Og det er et ønske, rigtig mange danskere har. Derfor hænger utallige låse nu på broen. Og det er noget, kommunen bliver nødt til at forholde sig til. Jeg tænker som Københavns Kommune, at vi skal sikre, at der ikke er flere låse, end at sikkerheden er i orden. Og det undersøger vi løbende. I Paris er kærlighedslåsene nemlig ved at tage overhånd. Metallåse i tusindvis er nemlig noget, der vejer tungt og udgør en reel sikkerhedstrussel mod broernes struktur. Derfor bliver Lysets By nu nødt til helt at forbyde låsene. Der er vi meget langt fra. Men altså, i det øjeblik, at det måtte kompromittere sikkerheden, så vil vi fjerne låsene med det samme. Omvendt, så oplever vi også det her som en symbolsk handling, så det er noget, vi kun ville gøre, så frem det var absolut nødvendigt. Og det er Sofie Burgdorf glad for. For hende betyder kærlighedslåsen meget. Man kan også sige lidt, nogen bliver gift, og så har de en ring på fingeren. Og så dedikerer det også at symbolisere kærligheden til hinanden, men det er også en anden måde at gøre det på. At man sådan har et evigt minde her sammen, og om man så gik fra hinanden om 20 år, så kunne man stadigvæk gå tilbage og tænke, det var sgu en tid, der betød noget for en, og noget man har sammen.